Yes. Vi skal have stoppet den der scrolling, fordi nu vil jeg måske lige opdatere min konsol, eller min terminal, sådan der. Således. Lad os lige se npm start. Og tart. Npm start. Sådan der. Sådan. Vi har vores side. Vi har det der overlay på, som skal vi ikke teste den i jeg tester den altså, eller jeg kigger lige på den i Chrome, fordi der er lidt pænere. Kom nu, Chrome. Nej. Ingen Chrome. Nej, den der. Sådan, så har vi også det der blur i baggrunden nemlig. Vi har vores cookie consent, og baggrunden er sløret eller grå, gennemsigtigt, sådan at den i hvert fald er, at det er tydeligt, at vi gerne vil have brugeren til at fokusere på, hvad der er, der foregår herinde i midten. Det er det, der er hele ideen med det her overlay og modalvindue. Det er simpelthen at få brugerens fokus lidt et bestemt sted hen. Problemet er lige nu, at vi kan stadigvæk scrolle, og det vil jeg gerne slå fra. Så hvordan? Filen. Gør vi det? Vi googler det. How to prevent scrolling CSS. How to prevent the page from scrolling when scrolling an element. Ideen med at scroll behavior content. Contain måske eller sådan noget, vi skal have fat i. Altså ideen om, at I kender godt den der med, at man scroller, og så når man er kommet ned i den, i bunden af den, så begynder denne her scroll, så begynder siden at scrolle. Kender I det problem? Har I mødt det på før? Altså, vi scroller ned i bunden her, og når man er nået ned i bunden, så scroller den videre ned her. Det er pisseirriterende. Det virker åbenbart native i, hvad hedder det, Firefox. Men vi kan jo prøve at se, hvis vi putter scroll behavior contain på vores overlay, om det gør noget. Så jeg tager lige min cookie consent overlay her og putter scroll contain. Nej, scroll behavior var det. Contain. Sådan der. Den foreslår den ikke selv. Det er spændende. Du mener overflow y. Jo, men så skal det være overflow y på body. Og så skal det være, så skal, bliver vi nødt til at gøre det via JavaScript, fordi så skal det være, når vores overlay er vist, så skal body være overflow y none. Så der bliver vi nødt til at gøre det via JavaScript. Jeg tænker, den simpleste måde, vi kan gøre det på, er den bedste måde. Lad os se, hvad det gør. Det hjælper ikke. Okay, så dur den i løsning ikke. Så har vi prøvet det, så har vi lært, at den løsning virker ikke. Så googler vi videre. Prevent page scrolling when the modal is open. Det er jo det, vi gerne vil. Vi har vores modal, og vi kan stadigvæk bladre hernede bagved. Og denne her modalvindue er så fixed, men vi kan stadigvæk scrolle om bagved, og det er jo det, vi gerne vil forhindre. Så hvad kan vi gøre? Okay, det her det er en JavaScript-løsning. Open modal page scrolling trademark. Full height of view by hiding vertical overflow. Okay. Så jeg kunne forestille mig, at det de gør her, det er, at når modalvinduet er åben,
Nej. Jo, så skal vi bare. Ja, så skal vi gøre noget med JavaScript. Okay. Så vi laver en klasse. Body.modalOpen. Højde 100%. 100 viewport height. Og overflow y hidden. Så fjerner vi faktisk også, hvad hedder det, scrollbaren, så vidt jeg husker. Så lad os lige prøve at lave den klasse. Og hvor skal vi lave den henne? Jeg laver den ude i min hovedstyling, som jeg slet ikke har. Har jeg den? Jo, det har jeg. Jeg har en index. Nej, gud er. Jo, jeg har en style. Style SCSS. Ja. Som indeholder mit reset, margin og padding 0, font size, font family, background color og forgrundsfarve. Og der tilføjer jeg så en regel for, nu skal jeg lige tænke mig om, hvordan fint gør vi det på den rigtige måde her. Er det all dot modal open? Det må det blive. Sådan der, ja. Så det vil sige, hvis enten body eller HTML har den der klasse, så gælder de regler, der står herinde. Og så skriver jeg height 100 viewport height og overflow y hidden. Sådan der. Det der gør, at jeg kan zoome ind og ud, er det den du leder efter, Lasse? Eller zoome ind og ud på min tekst? Nå, det er bare, når jeg har split åben, når jeg har to dokumenter åbent side om side, så kan jeg hive den her. Eller er det det der med, at den, er det her, du taler om? Ja, det er WordWrap. Det er ikke en extension. Det er bare en setting, hvor du vælger WordWrap, sådan at linjerne aldrig fylder mere end alt set. Okay. Slår WordWrap til og fra, det vil en toggle gå ud fra. Sidespor. Godt. Nu har vi så fortalt vores kode her, at hvis vi har denne her klasse modal open, og det er en modifier open, fordi vi kunne også have en closed eller noget andet omkring modal, så det er en modifier, jeg sætter på der. Så kan vi putte den klasse på vores body, og vi kan fjerne den fra vores body. Lad os lige prøve at gøre det manuelt. Så vi går over i vores index.html, den åbner jeg lige herover. Og så helt manuelt sætter modalOpen klassen på body-tagget. Og det skal vi ikke, vi skal ikke normalt gøre det manuelt, vi skal gøre det, når vores modalvindue er åbent selvfølgelig. Men vi tilføjer den lige. Og nej, her skal der stå class, fordi det her det er ikke JSX, det her det er rigtig HTML. Så der skal vi skrive det sådan. modalOpen. Sådan der. Og det her det er jo bare for at teste, om det virker. Så over på min side, der kan jeg ikke længere scrolle. Så nu er min bruger, undskyld, nu er min bruger tvunget til rent faktisk at tage stilling til den her, fordi vi kan ikke komme videre på siden, før vi har taget stilling til den her, og det er jo faktisk nødvendigt. Vi kunne også gøre det, at man kan trykke Escape, eller man kan trykke på overlaid for rent faktisk at lukke vinduet, eller for at lukke vores modalvindue her, vores cookie consent. Og hvis man gør det, så har man automatisk sagt ja til det, der er præudvalgt, eller prævalgt for en, forudvalgt for en. Og det er jo så,
nødvendige cookies. Så vi laver en klasse, og den klasse skal vi så på en eller anden måde dynamisk tilføje eller fjerne. Det kan din ikke lide, Lasse. Nej, Daniel, undskyld. Er det en SCSS-fil? Virker det, Daniel? Fordi hvis det virker, så er det måske bare din browser, der ikke... tjek lige, at der står SCSS nede i hjørnet her eventuelt. Nede på den der, der fortæller dig, hvilket sprog. Language mode. Hvis der står SCSS dernede, så kan det... hvis der bare står CSS, så kan det være, det er derfor. Så har den ikke autodetektet, at det er SAS. Det gør der, og du får en fejl. Okay. Ja. Kigger den lige. Ja, okay. Expected digit. Det er da spøjst. Den tror jeg, du skal dele dagen. Den tror jeg, vi lige skal fejltælle den på. Så er lige noget af, mens du lige deler din skærm. Du mangler et semikolon efter tekstkolon. Nå ja. Godt fange. Fordi man må godt undlade semikolon på den sidste property i et regelsæt. Det må man faktisk godt i både HTML og eller slutter i både CSS og i SAS. Skal jeg lige dele min egen skærm igen. Der må man godt. Nej, jeg får ikke fejl. Det tror jeg da ikke, jeg gør. Det virkede, jeg prøvede det ude i browseren, og der virkede det fint. I konsollen måske. Og jeg får en der. Og det er min key property, den har jeg ikke rettet, den som vi lige viste. Ja, det er vist mandag morgen. Men der er jo det der med, at vi må ikke... vi må godt undlade semikolon på det sidste property value set i en CSS-regel, og det må vi både i CSS og SAS. Vi skal bare huske, at hvis vi har noget nesting, så er det jo ikke længere den sidste regel. Så det skal vi lige huske. Jeg spilder lige lidt vand herude. Ikke på computeren, bare roligt. Sådan. Godt. Så nu har vi en klasse, vi rent faktisk kan få til at virke. Så kan vi godt lige slette den igen, fordi nu skal vi finde ud af, hvordan kan vi... Altså, vi skal ikke slette klassen herover, vi skal slette klassetildelingen over på body tagget her. Sådan der. Fordi nu skal vi tilføje den klasse dynamisk. Og hvordan fint gør vi så det? Det er heldigvis... ret simpelt. Vi skal tilføje klassen til bodytagget, når vores cookie consent form bliver vist. Og hvordan filen kan vi gøre det? Jo, vi kunne jo for eksempel bruge useEffect, fordi useEffect er en funktion, det ved vi fra tidligere. useEffect er en... Ja, men den skal ikke vises helt fra starten, Sune. Den skal vises måske efter, du har været på hjemmesiden i 3-4 sekunder. Den skal ikke være der fuldstændig fra starten. Jeg vil gerne have, at den kommer med et delay. Men ellers har du ret, fordi så kunne vi jo gøre det der. Men der er nogle ting, vi skal snakke om i den her forbindelse. Når cookie consent modalvinduet bliver vist, så skal vi tilføje den der klasse. Og hvordan kan vi vide, at cookie consent... komponentet bliver vist? Jo, det kan vi med useEffect. useEffect er en funktion, der går i gang ved første render, og når komponentet skifter state, når der er et state-skift i komponentet, så går useEffect-funktionen i gang. Så vi kan bruge useEffect, her, useEffect. Jeg autoimporterer den lige, så vi får import useEffect heroppe i toppen. Sådan der. Og så en function, efterfulgt af et tomt array, fordi så kører den én gang, og den kører i
starten, når komponentet er blevet indlæst. Og herinde, der kan vi så lave noget tilføj. Class til body. Der kan vi lave det mumbo jumbo herinde. Nej, jeg venter lige med den næste. Og hvordan gør vi så det? Det er ret simpelt. Document.body. Sådan hiver vi fat i body-tagget. Body er en global, ligesom HTML faktisk også er en global inden for document. Så der behøver vi ikke at bruge en query selector eller get element by tag name eller alle de der ting. Body, den kan vi hive fat i, fordi det er en global på den her måde. Så document.body.classname er lige med modal open. Sådan der. Og that's it. Så har vi fortalt vores program her, at når vores modalvindue er vist på siden, så skal der være denne her klasse på body. Lad os lige prøve at se, om det virker. Vinduet er vist, eller modalvinduet er vist, og jeg kan ikke scrolle, det vil sige mit mit body tag har nu fået den der klasse dynamisk, og det kan vi tjekke inden under elements går på body. Se her, class modal open. Og den her, den er blevet tilføjet ved hjælp af JavaScript. Hvordan filen ved jeg det? Jo, det ved jeg, fordi den er ikke i index.html. Den er ikke i index.html hardcode. Den har jeg slettet fra tidligere. Så nu får den det fra mit JavaScript. Ret simpel måde at gøre det på. Hvordan filen fjerner vi den så igen? Så vi får en type error. Jeg får faktisk også en warning. Lad mig lige se, om det er noget hen i samme stil. Nej, det er noget helt andet. Jeg får stadigvæk den der key. Det er den samme warning, du har fået endnu nu. Ja. Lad os lige se, ser vi jo. Type error. Default is not a function. Den er meget lille, den der. Jeg kan ikke læse, hvad der står på fejlen. Den er alt for lille til, at jeg kan se det med mine øjne. Men den siger, at det er på linje 6. Use effect. Er det fordi, du ikke har importeret use effect? Silvio. Jeg skal lige importere use effect from React. Hvis min øjne virker, så står der user event, der ikke use effect. Nå, okay. Den er importeret. Du har ikke skrevet use effect, du har skrevet noget andet. Det er mandag. Ja, det er mandag. Er vi med igen, Silvio? Yes, check. Godt. Nu skal vi til at lege med noget funktionalitet. Vi skal for det første kun vise det her modalvindue, hvis der ikke i forvejen er blevet foretaget et valg omkring, hvilke cookies vi gerne vil have på vores side, eller og hvilke cookies vi ikke vil have på vores side. Så den her, det vil sige, at vi bliver nødt til at gemme en cookie, der fortæller, hvad brugeren har valgt. Og den cookie er lovlig at gemme. Det er en nødvendig cookie, som vi rent faktisk ikke behøver at spørge om lov til. Fordi det er ikke en, der henter informationer ind om brugeren. Den er ikke dækket af GDPR på den måde, fordi det er et indstillingsvalg på en side. Så den er ikke dækket af GDPR-lovgivningen. Den behøver vi ikke spørge om lov for. Og hvordan fint kan vi gøre det? Lige præcis, fordi så vil den blive vist hver, ja, og så skal vi gøre noget kode, der fjerner det, i stedet for at vi laver kode, der tilføjer, så skal vi lave kode, der fjerner, og det er ikke hensigtsmæssig programmering. Præcis alle. Så ude i vores
App.js. Skal jeg lige finde den? Der var den. Nu kan jeg godt lukke vores CSS. Den skal vi ikke rigtig bruge til noget længere. Alt CSS'en skulle være i orden nu. Så nu skal vi kun lave JavaScript-programmering. Vi skal kun have indlæst denne her, det her komponent, så fremt brugeren i forvejen ikke har foretaget et valg omkring cookies. Og hvordan filen gør vi så det? Jo, lad os forestille os, at vi har en cookie, hvis brugeren har taget eller har foretaget et valg omkring cookies, så lad os forestille os, at vi har en cookie, der hedder cookie consent. Og det er bare en cookie, som vi lægger ude i vores, og ved I i øvrigt, hvordan man ser, hvilke cookies der er på vores side. Man går over i konsollen herover og på, hvad hedder det, på Chrome, der går man ned i application, og der kan vi så bladre ned til cookies herude i siden, og så kan vi se, hvilke cookies der er gemt for den adresse, vi er på nu, altså localhost 3000. Og der er nogle forskellige ting, der er faktisk en consent lige nu. Hvor fanden kommer den fra? Den kommer fra noget andet, jeg har lavet engang, tror jeg. Dem sletter jeg lige, så vi ikke bliver forvirret af dem. Det kan også være, at de rent faktisk kommer fra Google. De kommer fra Google Analytics, dem her. Den der, det er noget, er det WordPress eller sådan noget? Hvor fik du hen, Brian? I Chrome, der går jeg ind under Application, og så ned til Cookies og vælger Localhost 3000. Og hvis man er i Firefox? I Firefox, det kan jeg også godt lige vise. I Firefox, der går man ind under lager og ned til cookies her. Og så kan man se, hvilke cookies der er på en side. Og nu tager jeg lige og sletter de her cookies her. Genindlæser siden, fordi så kan jeg se, hvilke cookies kommer rent faktisk ved at være mit site nu. Genopfrisker her. Der kommer to underscore GA cookies, og det er Google Analytics, GA Google Analytics. Og det kommer helt automatisk lige nu, fordi vi ikke har slået Google Analytics fra. Så skal vi ikke lige gøre det? Jo, siger I alle sammen i kor. Det skal vi da. Nej, okay. Men gør det alligevel. Jo, jubi. Ja. Og det er nemt. Vi går over i vores index.html, går ned til vores Google Analytics script, som vi har hernede, og så slår vi denne her linje fra. Sådan der. Værsgo. Det går lige lige så væk. Og vi gør det bare ved at udkommentere den. Og grunden til, at jeg udkommenterer den og ikke sletter den linje, det er, fordi jeg skal bruge den senere. Så nu har jeg den gemt. Og hvis man kommer til at slette den, så kontrol sætter man sig altså lige ud af det. Nu stiller jeg et ledende spørgsmål. Hvad siger du? Må jeg stille et ledende spørgsmål? Det må du. Vi skal vel have den her til at køre, når vi har trykket på tillad something? Ja, når vi har tillad analytics, når vi har trykket på den der, og så tillad valgte, eller tillad alle, tillad valgte, og den der slået fra, eller tillad alle, så slår vi jo alle til. Så skal vi slå gtag config whatever til, lige præcis. Fedt. Men nu har jeg udkommenteret den her linje. Hvad gør det ved vores cookies? Det skulle meget gerne gøre sådan, at slet alle. Som der, at når jeg opdaterer herude, og jeg opdaterer her, så er der ingen cookies på min side lige nu. Så nu har vi slået cookies fra. Det her, det betyder også, at lige nu virker Google Analytics ikke. Vigtig viden. Og i Chrome, vi kan gøre det samme. Slette vores cookie. Opdater side. Og så burde vores side ikke længere have nogen cookies, også når vi refresher vores cookie-liste her.
Okay. Har du gemt, siger du det ikke, fordi det er ikke sådan noget fjol, hvad? Lad os se, hvad kan være gået galt? Det eneste, vi har gjort i koden, det er at udkommentere den der. Det går jeg ud fra, at det har du gjort. Lad os prøve at lave et hårdt reload. Det vil sige, at du går ud på siden her. Hvor har vi den cache storage? Der er ikke noget application cache. Der er heller ikke noget. Du kan gå herop, højreklikke og så sige tøm cache og genindlæse fuldstændig, men det kan du kun i Chrome. Ja, du skal også slette de eksisterende cookies, de cookies der var der i forvejen, det er selvfølgelig også lige et tjek man kan lave. Altså højreklik på cookieen og vælg slet. Og du har slettet dem? De var slettet, okay. Ja, det tænker jeg nok også. Så tror jeg lige, du skal dele en gang, Silvio. Der skal vi lige se, om vi kan... nej. Jeg deler. Jeg kan ikke se, at du deler. Nu. Nu sker der noget. Yes, sådan der. Okay, prøv lige at slette den en gang. Og så opdater siden. Ja, og så opdater listen. Den er ikke slettet. Nej, jo, opdater listen. Det gør du henne på helt ud til højre. Der er sådan en refresh ting. Lidt ned. Der. Så de var slettet. Du havde bare ikke opdateret listen. Det synes jeg, jeg havde. Men... Du har opdateret siden, men ikke listen. Prøv at opdatere siden igen. Og så opdatere listen. Ja, det virker. Ja. Yes. Okay. Tak. Velbekomme. Det er sådan lidt quirky, at man også bliver nødt til at opdatere listen over hvad hedder det, cookies, selvom man har opdateret siden, så bliver man også nødt til at opdatere listen. Og hvorfor er det der? Er der nogen, der kan regne den ud? Hvorfor er det, vi bliver nødt til at opdatere listen her? Men det er ikke fordi, den gemmer de der cookies, der er lokalt hos os? Det er jo lige præcis det, der er. I sagens natur. Cookies bliver jo gemt mellem pageloads. Altså fra pageload til pageload, der vil cookieen være persistent. Den vil hele tiden være der. Så selvfølgelig bliver vi nødt til at opdatere listen over cookies selvstændigt fra selve vores hjemmeside. Så jeg får ikke en ny cookie hver gang. Den opdaterer bare, hvad der står inde i den. Præcis. Okay. Godt. Nu skal vi have lavet noget funktionalitet. Jeg går ind på min cookie consent, og den funktionalitet, vi gerne vil have, det er jo, når vi trykker på vores knapper hernede. Vi bliver nødt til at lave den semi-samme funktionalitet på begge knapper, og så alligevel ikke helt, fordi det er en lidt kompleks situation, vi har malet os ud i her. Vi kan have to situationer, nu viser jeg lige herude i browseren, så vi lige taler om det samme. Vi kan lade være med at trykke på noget heroppe, det vil sige, denne her er tilvalgt, denne her er fravalgt, og så kan vi trykke på tillad valgte. Hvad betyder det? Det betyder, at så har vi valgt denne her, fordi den er automatisk tilvalgt. Ah, godt tip. Den næste situation, det er, at vi tilvælger denne her og trykker tillad valgte. Så er det alle sammen, der er tilvalgte. Så er det alle sammen, så er det alle cookies, vi tillader nu. Den sidste situation, vi kan have, det er, vi kan trykke på tillad alle. Uanset hvad der så er valgt heroppe, så bliver alle cookies tilvalgt. Så vi skal have lavet noget logik, der kan imødekomme de tre situationer.
Okay? Er vi med på det? Det er den logik, vi taler om nu. Altså de forskellige scenarier, som jeg lige har malet for jer. Vi trykker ikke på noget her, så denne her er automatisk tilvalgt. Denne her er ikke tilvalgt, og vi trykker på tillade valgte, så er det kun den, der skal slås til. Vi kan trykke på tillad analytics her, og trykke på tillade valgte, så er det den der, så er det de her tilvalg, der skal slås til. Og den sidste, tillad alle, så er det lige meget, hvad der er valgt heroppe. Så tillad alle, den skal ignorere valgene og bare slå alt til. Og den laver vi først, fordi det er nemme. Igen? Ja. Er det ikke lidt spild, de to der, de to knapper der, når man bare altså kan dreje på de to øverste der? Er det ikke lidt spild af altså det der tillad valgte og tillad alle? Jeg tænker bare, at det er bare en nysgerrig. Ja. Ekstra arbejde uden grund, siger jeg bare. Ja, det giver ekstra arbejde for os, og det vil alt brugervenlighed altid gøre. Det her, det er ret brugervenligt. Bortset fra farverne er ikke så brugervenlige, men det snakkede vi jo om i sidste uge. Altså den her, hvor vi prøver at få dem til at trykke på den der tillad alle. Den er ikke så brugervenlig. Men det, at vi kan, at vi har fuld kontrol, jeg kan sige, hvis vi nu har 10 her, jeg viste jer også en sidst, kan I huske det? Der viste jeg en her, hvor der er flere valg. Jeg synes stadigvæk, det er en dårlig en, men fordi jeg har nødt til at markere, før jeg kan se teksten. Men hov, nej. Dog! Jeg synes, der er brugervenlige, når der er nødvendigt, og så tillader alle kun de to muligheder. Det er det mest brugervenlige. Jeg synes, det der, det er bare forvirrende. Fordi det gør det samme. Men denne her, den er gjort klar til, at der kan være flere på listen her. Så har vi skrevet funktionaliteten. Det eneste, vi skal gøre, det er at tilføje flere muligheder her, hvis der er brug for det. Okay. Så skal vi ikke skrive det hele om, bare fordi vi tilføjer en ny mulighed. Det er det, der er hele ideen. Så jo, det kan godt være, at det er lidt småbesværligt for os programmører. Velkommen til livet som programmør, kan jeg bare sige. Sådan er det bare. Vi skal jo skrive os ud af, vi skal programmere os ud af de problemstillinger, som designere og user experience udviklere sætter op for os. Så hvis der er designet sådan en her, så skal vi jo følge den. Så er det op til os, hvordan vi vil løse den. Det kan godt være problematisk, fordi designeren ikke har taget hensyn til, at den programmæssige løsning af det her måske er lidt kompleks. Det tager designerne ikke hensigt til. Eller hensyn til. Det var det, jeg mente. Godt. Tillad alle. Det er den nemme. Der skal vi bare slå alt til. Det er copy-paste lige præcis. Så når der bliver trykket på tillad alle, skal vi sætte en funktionalitet i gang. Og for at vi kan gøre det, jamen så laver vi en on-click hernede på den her tillad alle. Og den on-click henviser til en funktion, vi laver heroppe. Og den funktion, den kalder jeg bare for allow all. Sådan der. Den funktion, den kalder vi, når der bliver trykket på tillad alle. Så oppe i min cookie consent oppe i toppen, laver jeg lige en tom funktion lige nu, hvor der står allow all. Og vi kan jo, for at se, at det overhovedet virker, sådan der, lave en alert. Så går vi ned til tillad alle knappen hernede, og der siger vi unclick, eller vi siger det ikke, vi skriver det. Unclick. Krølleparenteser, fordi nu skal vi skrive noget i JavaScript.
Og det JavaScript, vi skal skrive, det er... Nu skal jeg passe på, at jeg ikke får lavet ballade her. Jeg fik lavet lidt ballade. Sådan der. Det JavaScript, vi skal skrive, det er en funktion. Og jeg laver bare en fat arrow function. Vi kan også lave en almindelig funktion, der kalder vores allow all. Sådan der. Det er sådan set det. Ej, der er mere i det, men det er det for at få knappen til at virke sådan, at når vi trykker på den, så sker der noget. Nu skal vi bare have skrevet det, der skal ske. Skal ske. Tak for i dag. Yes. Ja, det er lige præcis det, Sune. Jeg vil gerne oparbejde et mønster her, fordi vi skal bruge mønstret på den anden knap, hvor vi netop skal have nogle parametre med. Så det mønster vil jeg gerne lige oparbejde. Det her, det er vores event-funktion, som vi definerer her. Det er faktisk event-handleren. Og event-handleren kalder vores allow all. Det er det, der sker sådan lidt dybere. Lad os se, om det virker. Ude i browser. Hvis jeg trykker på den her knap, så burde der komme en alert frem. Og det gjorde der. Så nu ved jeg, at min knap virker. Når jeg trykker på min knap, så bliver funktionen kaldt. Så nu skal vi have skrevet indholdet af funktionen. Jeg går ud fra, at alle kan få det her til at virke. Det er ret simpelt. Det eneste, vi har tilføjet hernede, det er en onclick funktion. Event. Og så vores funktion oppe i toppen. Allow all. Dimsen. Sådan der. Og hvad skal der så ske, når vi trykker på... når vi trykker på allow all eller tillad alle, når vi trykker på den knap, så skal vi have sat en cookie, der indeholder oplysninger om, hvilke cookies vi tillader. Og lige nu tillader vi alle, og den eneste cookie, vi rent faktisk tillader lige nu, det er jo vores Google Analytics. Den der nødvendige, den findes slet ikke, men nu har vi den. Så, hvad fanden skal vi gøre her? Jamen, vi skal skrive en cookie. Og hvordan gør vi så det? Har vi skrevet cookies før? Det mener jeg ikke, vi har vel. Vi har skrevet noget session cookies, men jeg tror ikke, vi har skrevet cookies. Vi har også lavet med en localhost. Eller har vi overhovedet skrevet session cookies? Det tror jeg heller ikke, vi har. Det har vi lavet med local storage. Jeg tror ikke, vi har lavet noget med cookies. Nej, det mente jeg nemlig heller ikke. Ja, local storage. Okay. Så. Jeg googler lige JavaScript cookies. Fordi man kan også lave cookies med andre sprog. Og der er V3 Schools, de har sørme en kategori, der hedder JavaScript Cookies, så skal vi ikke kigge på den og se, jeg har været inde på den før og lege med den. Og hvad er en cookie så? En cookie er data, som bliver lagret i små tekstfiler på din computer. Når en webserver har sendt en webside til browseren, det vil sige, når vi går ind og åbner en side, så sender serveren denne her side til browseren, når den bliver vist. Det der sker. Så lukker forbindelsen til serveren, og serveren glemmer alt omkring brugeren. Det er det, der hedder stateless. Det er også det princip, vi har arbejdet med i REST API'er. For at man så kan have noget viden om, hvilken bruger der er på denne her side, når vi bladrer fra den ene HTML-side til den anden HTML-side, så er vi nødt til at have den viden gemt et eller andet sted. For eksempel et brugernavn eller et bruger-ID eller sådan noget i den stil. Det er vi nødt til at gemme et eller andet sted, og det gør vi ved hjælp af cookies. Fordi cookies er persistent. Cookies bliver ved med at være i browseren. Når en bruger besøger siden, så kan vi gemme navnet i en cookie. Næste gang brugeren besøger siden, så husker den cookie, altså ikke siden, men cookien husker brugerens navn, fordi det er det, vi har gemt. Men vi kan gemme hvad som helst i den der cookie, vi har lyst til. Hvad som helst, der kan gemmes i en string, kan vi gemme.
Cookies bliver gemt i navn og værdi, eller property value par, username, lighedstegn, og så værdien. Så det her det er value, og det her det er, undskyld, det her det er name, og det her det er value. Fuldstændig ligesom vi har i et objekt, et JavaScript-objekt, der har vi en property name og en value. Og vi har det også i, skal vi se om vi har noget, hvor jeg kan vise det. Nej, det har jeg ikke. Men vi har det også oppe i URL'en, hvor vi har det der spørgsmålstegn, og så et eller andet er lige med et eller andet. Det er også name, value, par. Vi kender det også fra CSS. Name, value, par. Der er det bare et kolon, der er imellem det. Og der er det også i JavaScript, name, value, par. Her er det bare et lighedstegn, der adskiller. Så det er i bund og grund, hvad en cookie er. Så er en cookie farlig? Kan vi sige, at en cookie som sådan er farlig? Nej. Det er det jo egentlig ikke. I sig selv er cookies ikke farlige. Fordi vi kan slette dem. Vi kan selv gå ind og slette vores cookies. Det er os brugere, der har kontrollen med de her cookies, og vi kan selv gå ind og slette dem. Vi har lige set, hvordan man gør det. Jeg kan gå ind under lager, hvis det er Firefox, ned til cookies, og så kan jeg slette min cookie. I kan se her, der er rent faktisk Google Analytics cookies på V3 Schools, som de garanteret en eller anden gang for mange år siden har spurgt mig om lov til. Og så siger Silvio, alt er farligt i de forkerte hænder. Ja, men vi skal lige huske, hvad vi mener, når vi siger farlig. Fordi kan man bruge en cookie til at hacke ens computer? Nej, det kan vi ikke. Det er ikke det, vi bruger cookies til. Men vi kan bruge cookies til at indsamle information omkring din adfærd på nettet. Og hvis vi ved meget omkring din adfærd på nettet, så kan vi gøre ting, som måske er knap så hensigtsmæssige. En af de mere hensigtsmæssige og fuldstændig lovlige ting, vi kan gøre, det er at målrette annoncer til dig. Så hvis du bruger noget tid på at søge på noget skivestyr, så vil du opleve på Facebook og andre steder, som gør brug af de her cookies, at så vil du se nogle flere reklamer om de ting, du har været ude at søge. Og det er forholdsvis harmløst. Det tror jeg godt, vi alle sammen kan blive enige om, at den form for sporing er egentlig forholdsvis harmløst. Men når vi begynder at bruge den form for sporing til andre ting end en målrettet annoncer, når vi bruger det til at finde ud af, hvad for en slags bruger er mere tilbøjelig til at stemme, og det har vi jo set eksempler på det her, til at stemme republikansk end demokratisk, eller hvilken type bruger er mere tilbøjelig til at få til at stemme, som ikke tidligere har stemt til et præsidentvalg i USA, så at vi kan begynde at lave nogle lidt mere kontrollerende ting i forhold til at målrette politiske annoncer til bestemte brugere, og det er meget specifikke politiske annoncer, man kan målrette. Og så er det begyndt at blive noget snavs, som, hvad var det, de hed? Cambridge Analytica, var det, de hed, var det ikke? Det var jo den storm, de kom ud i forhold til præsidentvalget i 16. Det ved jeg ikke, om I kan huske. USA's præsidentvalg i 16, hvor at Agent Orange blev valgt. Og i virkeligheden også i forhold til Brexit, fordi der var Cambridge Analytica, der var de jo også involveret. Og så er det begyndt at blive harmfuldt, fordi vi kan gøre de her ting ud fra et synspunkt, der hedder, jamen jeg vil bare gerne sælge min vare, jeg vil rent faktisk bare gerne sælge skivestyr. Jeg har en forretning, der sælger skivestyr, jeg vil rigtig gerne sælge skivestyr, derfor kunne jeg godt tænke mig, at jeg kommer ud til den bredeste gruppe muligt, men samtidig også den gruppe, der er mest sandsynlig for rent faktisk at ville købe skivestyr. Og det point of view, tror jeg godt, vi alle sammen kan forstå. Lige om lidt, så er I jo webudviklere. Og nogle af jer vil formentlig være freelancere. Og en måde at være freelancer på, det er at lave reklamer for sin virksomhed. Og de reklamer, de skal målrettes folk, som rent faktisk er på jagt efter en freelancer. Ellers så skyder man med spredehagl, og hvis man skyder for at ramme alle, så rammer man ingen.
når vi taler om når vi taler om marketing. Ikke når vi taler om haglgevær, så er det lidt nemmere. Men the road to hell is paved with good intentions. Jo, men lige præcis denne her, den er ret harmløs, fordi det er bare mig, der er virksomhedsejer, og jeg vil egentlig rigtig gerne sælge min vare. Derfor prøver jeg at markedsføre min vare på den bedst mulige måde. Og det er der ikke noget galt i, det har vi gjort siden tidernes morgen. Det er derfor, mælken står nede bagerst i supermarkedet, og slikket står oppe foran ved kassen, hvor folk står i kø. Det er markedsføring. Fordi alle skal have mælk. Så når det står nede i bagerst i forretningen, så går kunderne jo igennem hele forretningen og ser alle de andre varer og bliver fristet af andre varer. Og når vi står og venter op ved kassen, så har vi nemme at lokke med slik. Fordi vi står der og venter på at komme hen til køen, og der er slik over det hele. Og så, hvor mange af jer har ikke set eller har selv prøvet, at man står i køen og venter, og så kigger man, åh, der er en pose lakridser derovre, den ser lækker ud, den skal der lige op i indkøbskurven. Og man gør det kun, fordi man står i køen og venter. Det er ikke, fordi man rent faktisk havde brug for en pose lakridser. Men det er markedsføring, og vi kender det fra den virkelige verden, og det er lige sådan ude på nettet. Så det er forholdsvis harmløst. Men jeg sagde, at man kan ikke bruge cookies til at hacke nogen. Det er mere en regel end undtagelsen, som vi andre siger. Ja, okay. Så er det jo let på virkelig andet. Men jeg sagde før, at man kan ikke bruge cookies til at hacke nogen. Men hvis man får indsamlet nok personlige informationer om en bruger, kan man så ikke hacke den bruger i virkeligheden. Ikke på grund af cookien, men på grund af de informationer, som cookien hjælper en med at samle ind. Jo, det ville man vel nok kunne. Alt kan hackes, potentielt, ja, lige præcis. Der er den der, jeg ved ikke om I har læst om det, men jeg har læst en artikel for noget tid siden, at Facebook har nu så meget information om os brugere. Og det er ikke så meget på grund af cookies, det er mere på grund af, at de optager jo alt, hvad der foregår på deres platform. Alt, hvad der foregår på deres platform, er gemt i databaser og bliver datamined på alle vinkler og kanter og leder de gør alt muligt med vores data. De kigger på vores data på alle mulige forskellige måder. Og en af de ting, som Facebook har fundet ud af nu, det er, at de kan forudse, hvornår par slår op med hinanden. 2 måneder før det sker. Og de har ret over 90% af gangene, hvor de forudser det. Og det kan de, fordi at de ved, at eller de, på grund af deres datamining, det er AI's, der gør det her, der ved de, at folk de begynder at opføre sig på bestemte måder. De ændrer adfærdsmønstre i de opslag, de laver på Facebook, i de ting, de liker, i de opslag, de interagerer med på andre måder, kommentar, hvad de skriver i kommentarerne osv. Der ændrer man simpelthen adfærd på en specifik måde, hvis man er i et forhold, som er på vej mod, at man slår op mod hinanden. Hvis man kan det, så kan man også begynde at finde ud af, hvad er mest sandsynligt, at du vil bruge som kodeord på dine konti, udover at de også kender dine kodeord. Ej, det gør de ikke, fordi de er hashed. Men hvad vil du bruge kodeord? Hvilke konti har du på forskellige platforme? Alle sådan nogle ting. Mennesker er også bare så skide forudsigelige. Vi er vanedyr. Det har du fuldstændig ret, Lukas, skulle jeg til at sige. Silvio. Det har du fuldstændig ret i, Silvio. Vi er vanedyr. Nå. Det var nok om cookies. Nu ved vi, hvad en cookie er, og vi ved også, hvad konsekvenserne af at bruge en cookie er. Hvis det er konsekvenser som, at jeg gerne vil huske brugeren til næste gang, de kommer på siden, sådan at de ikke skal skrive deres brugernavn og adgangskode igen. Er det en harmløs cookie, eller er det en skadefuld cookie? Hvad vil I sige? Altså sådan en, hvor jeg trykker husk mig til næste gang, og jeg så næste gang, jeg kommer på sitet, så behøver jeg ikke indtaste brugernavn og adgangskode. Ja, men er det cookieens skyld, eller er det din skyld? Ja.
det som, jeg ved ikke om I hørte det, men det Niklas han sagde, det er, at i bund og grund er den måske i virkeligheden skadelig, fordi hvis en anden bruger logger ind på din computer, så har han jo adgang til alle de ting, som du har bedt om at huske til næste gang. En cookie bliver ikke gemt på serveren. Det som en cookie typisk gør, det er, at den gemmer et ID eller en hash eller et eller andet i den stil, som der så er en korresponderende hash af på serveren, og så bliver de to sammenlignet, og hvis de stemmer overens, så er der nogle privilegier, man kan få. For eksempel, at man må logge ind. Det er typisk sådan, det foregår. Men det er backend-programmering, det behøver vi ikke at snakke så meget om. Hvad vi kan bruge cookies til, det er jo sådan noget som, hvad har brugeren valgt i forhold til vores cookie consent form, eller hvad har brugeren valgt i forhold til om der skal være dark mode eller light mode, eller sådan nogle stille og rolige ting. Sådan har jeg det også, Allan. Der er ingen grund til, at andre mennesker nogensinde skulle være på min computer. Sune, jo, det kunne du egentlig godt. Der er nogle ting, man skal være opmærksom på med local storage, og det er noget, der hedder cross-site scripting, XSS. Skal vi lige. Cross-site scripting. Eller forkortet XSS, handler om, at man på tværs af websites kan injecte kode, og det er helt normalt, at man kan scripte sådan, at man bruger en ressource fra et andet site i virkeligheden. Og det kan man med localhost, eller slutter med local storage. Det kan man ikke med cookies. Nej, og ja, det har du ret i, Silvio. Det har du fuldstændig ret i. Fru Jensen kan nok ikke finde ud af at slette cookies efter sig. Men så kan man på websitet enten lave en vejledning i, hvordan man gør, eller en knap. Altså en indstilling. Jeg går op i settings her oppe i toppen, og en af de settings, det er cookie settings. Slette alle cookies. Færdig arbejde. Så har vi det, der hedder transparent markedsføring, eller i hvert fald transparent GDPR-tilgang. Noget af den stil. Ja. Men du har ret, Silvio. Og igen, vi skal jo hjælpe vores brugere så meget som overhovedet muligt. Det er i hele taget god stil at gøre. Godt. Tilbage til, hvordan vi så laver en cookie. Lav en cookie med JavaScript. Det er nemt. Document.cookie er lige med. Og så sætter vi så vores string her til noget. Vi kan have flere af dem her. Altså username er lige John Doe. Vi kan have flere informationer gemt i denne her cookie. For eksempel kan vi have gemt, hvornår cookien udløber. Typisk så vil jeg sætte den til 30 dage. Når det er sådan en GDPR cookie consent ting her, så vil jeg sætte den til 30 dage, så når du hver 30. dag bliver spurgt igen. Vi kan også sætte det, der hedder en path, hvordan skal jeg beskrive det? Hvilken del af vores hjemmeside virker denne her cookie på? Fordi vi kan godt have cookies, som er scoped til undersider på vores site, og vi kan have cookies, som gælder for hele sitet. Hvis vi har sådan en path, hvor der står path er lige skråstreg, som jeg har stående her, så gælder den cookie, vi har her, så er den tilgængelig for hele sitet. Men hvis jeg har en, der hedder path er lige med skråstreg admin, så virker cookien kun på, eller profile for den sags skyld, så virker cookien kun på sites, der hedder noget, eller på mit site, på undersider, der hedder noget med profile, for eksempel profile-brian.
eller bare profile, eller profile-brian-account settings, eller noget af den stil, så vil det virke på hele, det under, det, hele den underdel. Så man kan scope sine cookies på den måde. Vores cookie her, den skal udløbe efter, skal vi sige, et minut, fordi vi gerne vil teste det. Vi kan altid sætte den til 30 dage senere, men den skal udløbe efter et minut, så vi kan teste det. Og den skal være scoped til hele vores site. Så vi skriver ind i cookie consent her, der skriver vi document.cookie. Document.cookie. Cookie er lig. Og så skriver vi vores cookie consent er lig all. Eller noget af den stil. Cookie consent er lig. Vi skal have en, der hedder true. Fordi nu har de udført cookie consent. Og så skal vi have nogle flere bagefter. Så de har udført cookie consent. Det er det, vi skriver her. Expires. Er det også lige med? Ja, det var det. Og så skal vi skrive en dato string her, eller et dato objekt i virkeligheden. Og det skal vi lave på en lidt speciel måde. Så den vender vi lige tilbage til om lidt. Og så skriver vi path er lige skråstreg. Sådan der. Det der skal stå her, der skal vi have udregnet. Og jeg laver lige det her om til en template string, fordi så kan jeg sætte en dynamisk variabel ind her. Dynamisk variabel, det var fjollet. Så kan jeg sætte en variabel ind. Det var det, jeg mente. Sådan der. New date. Now. Sådan der. Så skal jeg jo lægge et minut til den dato. Og den fine kan jeg gøre det. Vi skal i virkeligheden ikke gøre det herinde. Vi skal gøre det ovenover. Så vi laver sådan en variabel, der hedder now. Ja, det gør vi. En variabel, der hedder now. Og der skriver vi new date.now. Er det ikke sådan der? Eller er det bare date.now? Jeg kan aldrig huske det. Det her, det er sådan noget, jeg aldrig kan huske. Jeg er altid nødt til at slå det op, hvis jeg er i tvivl. Jeg tror, det er sådan der. Jeg vil gerne have et timestamp. Ja, millisekunder siden januar. Yes, det er et timestamp. Godt. Now er lige date.now. Husk stort D i date, fordi det er et JavaScript objekt. Og det er et reserveret objekt, så de har gjort det korrekt. Og så laver jeg en variabel, der hedder expires. Er lige now plus 1 minut i millisekunder. 60.000. Sådan der. Eller plus 60 gange 1000. 60 sekunder. Og så tager vi en pause. Så tester vi bagefter. Jeg skriver lige expires hernede, og så holder vi en pause. Sådan der. Yes. Og så tjekker vi efter pausen, om det her det virker. Så nu holder vi en pause. Ses igen kl. 10. Stræk jer. Gør noget for lige at komme ud af stolen. Og så videre. Og så ses vi jer. Hej så.